Det er rigtig smart. Vil du ikke have en kage? Jeg skal ikke med den. En. Hvad hedder det? Donuts. Ej, nu må jeg snart lære, hvad det hedder. Skal vi... Hvad er det? Hvad er det, dit glas? Du skal sidde ved siden, Thomas. Vil du ikke rykke bænken lidt ud, fordi at Victor skal så også sidde der? Åh, pas på, at Sofie er far rykker bænken. Jeg tror ikke, det er mit glas. Nej, jeg tror ikke, det er over dit glas. Hold fast. Sådan. Så tror bare, Sofie var sød at hente dem. Så skal du sætte dig der. Sofie kan slet ikke vente, når der er kage. Det ser altså også godt ud. Ja, det gør det. Smager det godt, Victor? Ja, så får du bare et nyt glas, Victor, hvis ikke du ved, hvad fedt er dit. Åh, du må godt smage. Tak, og Britt, du skal altså også smage. Tak. Jeg skal også smage. Ja, det skal du. Har du taget et øje, Victor? Er det et øje? Nej. Hvor de store bolcher. Det der er bare et spøgelse. Se, nu spiser vi det her. Ikke? Jeg vil sige, at de store bolcher. Ja, senere, Malle. Senere? Hvad fandt de ud af med Lego-kortene? At de har ikke lige så mange som mig. Det var ikke det, hun er. Mm. Mm. Var der nogen, du kunne bytte med Victor? Mm. Ja, Victor har dem ikke med. Nå, jeg tror, han har dem med. Han har ikke med. Han har kun to lommer. Nå. Hold da op, hva? Han fik dem lige i går, så jeg tror ikke helt, han ved, hvad han har. Han har ikke sat dem på. Til bogen endnu. Nå. Mm.